Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Agario. Mange ved, hvad det går ud på. Det er egentlig bare, hvor du er den her lille ting, og så skal du gå ind og spise sådan små nogen. Og det hedder Danmark, fordi Danmark er så okay. Undskyld, hvis I kan høre noget alarm i baggrunden. Sige, nu laver jeg en video, hvor jeg spiller sammen med min ven Thomas. Det bliver fedt. Turn down for what? Ja, vi kan lige se, at jeg fik en derinde i den grønne. Jeg synes selv, jeg er sådan lidt syg til Agario. Men det er jo ikke sådan noget, jeg vil prale meget med. Synes jeg er fint nu. Men rekord, det er 34.000. Nå, så vil vi lige passe på det. Og jeg prøver at øve mig i at skyde viruser. Og jeg det her grønne der i de andre. Det øver jeg mig tit på. Jeg gør det først, når jeg ved sådan lidt stor. Lidt større end det her. Kan I se? Så. Nej, kom nu. Kom nu, team. Nå. Gider han ikke? Nå. Det må han sgu selv om. Ja, hey, giv mig. Get it correct. Så kommer lige på 10. der. Hvad hedder ham her? Han ligger ikke på leaderboardet, men det gør jeg jo. Get it. Shut. Piss. Ej, lort, mand. Nej. Nå. Spiller man bare forfra. Kan jeg få nej, så kan han lige. Get low, get low. Wow. Okay, det må jeg ikke, det der, kan jeg godt mærke selv.
Så ser ham på fjerde, ikke? Hvis ham jeg døde af før, eller sådan noget, Basse. I will eat you. Kan man godt hedde Pin? Ja. Men I har så hørt, at... nej, det har I nok ikke. Men det hører I nu. Altså, jeg kan sammen med en, der hedder Nikolaj Albrechtsen. Find ham på Facebook. Nikolaj Albrechtsen. Og så en ven, Thomas Christiansen. Og mig, Philip Danielsen. Vi slår os sammen. Vi havde begge to en YouTube-kanal. Og så vi slår os sammen til The Gaming House. Vi tog min kanal og ændrede navnet. Så hvor flere I lige gør noget her, kom så. Ja. Ja. Nu siger han får sgu ikke med ham nu. Nu siger jeg. Shit. Yes. Jeg missede lidt, men sådan kan det jo. Wow. Jeg synes bare, han er kun 2. Han er kun 3. Han er 4, 5, 6 år. Rupsnyder. Rupsnyder. I kan godt se, jeg synes selv, at jeg er sådan lidt til at gøre. Men det må man jo gerne synes. Så. Okay, kom. Hvad siger man så lige? Man siger selvfølgelig tak eller sådan noget. Ja, jeg siger tak til ham. Thank you. Så lidt. Det er sgu da ikke dig, din mor. Now we get shotgun. Now we not mouth. Du siger det er skuespil, men det er jo ikke. Jeg er mega lige glad. Du er så Sig han bliver ved med at stå stille. What the fuck? What the fuck? Prøv lige, jeg ser lige. Hvor irriterende. Jeg kan ikke engang se, hvor lang tid. Nej, 9 minutter, okay. Lidt endnu. En ulv.
Shit. No. Nej! Denne pussy. Fuck det. Jamen, jeg har lovet mig selv, jeg aldrig vil røre det her lort igen. Nå, men det var den her for gang. Kan ikke sætte noget sørgelig musik. Nå, det var alt for den her gang. Det var en af videoen. De her gange, jeg tror jeg var spillet 2 gange, hvor jeg var på leaderboardet. Håber I synes jeg er OP til Agar.io. Så håber I liker, subscriber og alt det der. Hej hej.